Hej så alle sammen, og rigtig hjertelig velkommen til endnu en ny video. I dag så sidder vi inde på Meecraft fængselshotellet, og vi står her sammen med Lars. Og Lars, vi er meget højere end dig. Haha, prøv at se, vi er sådan en halv arm og et hoved højere end ham. Prøv at se, han er bare mega lav, ikke også Lars? Du er lidt lav i det. Ja, det er du altså, du er rimelig lav. Så ja, det skal vi prøve at se, du kan måske blive lavere endnu, se så. Så er du endnu lavere, hva'? Så er du sådan en hel arm og et hoved lavere end mig. Så kan du lære det, Lars. Du er meget lavere end mig. Så. Ej, du skal ikke... Nu er du ikke ked af det, vel? Det var altså ikke helt... Men Lars, jeg kan så glæde dig med, at du skal tage din medicin. Så her har du den. Værsgo. Kan du lige... Kan du lige drikke den, Lars? Lars, kan du ikke lige... Du må gerne lige drikke den, faktisk. Kan du ikke lige... Oh, du gider ikke have den nu, eller hvad? Det gider du ikke? Nej, okay. Jamen, så må han have den senere. Nå, oj, der er faktisk... der er sådan nogen her i... det har jeg slet ikke lagt mærke til. Nå, okay. Jamen, det er da fedt nok. Dem kan vi lige hurtigt lægge herover. Sådan der. Men jeg tænker faktisk, at fordi trierne, de gav os den her gave her... I sidste episode, så tænker jeg måske, at vi skal prøve at give dem noget igen. Så måske skulle vi prøve at løbe ned til dem. Og så kan vi prøve at se, om de måske vil have en gave. Er der egentlig... dem her, dem kan vi altså ikke rigtig bruge til noget. Så de ryger altså desværre lige ud. Og det her, det kan vi heller ikke bruge til noget, fordi vi har hele vores armorkiste fyldt. Nå, vi er næsten fyldt. Men jeg bruger altså ikke rigtig sådan læderarmor, medmindre det er farvet. Så ja. Men ja, skal vi prøve, hvor var det nu, vi ligger, når jeg lader det heroppe, er det, jo, så noget mad, der, jeg kan godt lige have ordentlige ting, sådan der, og en skål, hvor skal den hen, hov, du vil stadig ikke tage den, du kan godt lige prøve, prøv nu lige at klemme den ned, hvor er det skålen, den ligger, der, sådan der, har du spist den, ej du har, ej du prøver at gemme den, kan du så lade være, Lars, din lille drillepind, nå, vi skal have fundet noget, vi skal have givet til trierne, har du nogen idéer, Lars, nej, overhovedet ikke. Du er bare tavs. Eller hvad? Ja, okay. Du vil stadig ikke have den her, vel? Nej, okay. Jamen så så må jeg vel selv finde på noget. Lad mig se. Vi har i hvert fald en masse kul. Skal vi give kul? Du nikker. Du nikker gevaldigt med hovedet. Så giver vi dem noget kul. Det gør vi. Jeg tror også, trierne bliver rigtig glade for kul. Kul, det er den bedste gave. Ja, så... Yes. Du er enig stadigvæk? Yes, du står bare og nikker. Ja. Selvfølgelig gør du det. Vil du så have din medicin nu, eller hvad? Eller hvad? Nej, okay. Jamen, jeg skal da nok tage den igen. Så kan du bare stå og hoppe, hvis det er. Ja, det er godt med dig. Nå, okay. hvad er det, vi skal mere have? Hvad skal vi mere have? Vi skal vel have en kiste til at lægge det i. Så vi tager den der. Og så tager vi det der. Eller vi tager faktisk nogle skilte med. Er vi enige? Vi er enige. Noget kul, nogle skilte, en kiste. Skal vi kun give dem kul? Mener du det? Du er da bare enig i alt, hvad jeg siger lige nu. Vil du gerne have det her? Okay, jamen værsgo da. Så skal du da også drikke det. Lars, du kan ikke bare stå og sige ja til, at du gerne vil have det, og så ikke drikke det, når jeg giver det dig. Hvad er det for en opførsel? Hallo? Nu drikker du det, okay? Jeg mener det. Jeg mener, du skal drikke det nu. Har du drukket det? Har du det? Okay, der er altså et eller andet galt med... Hey, den er væk! What? Okay, du har faktisk... Ja, undskyld, Lars. Jeg tvivlede på dig. Det må du undskylde. Ja, det er godt. Ja, så er du ikke, har du ikke. Det må du sgu undskylde. Det var ikke... Nå, men så går vi altså ned og giver den her gave. Vil du med? Nej. Ja. Okay, du kommer bare med, hvis du vil, ikke? Det bestemmer du helt selv. Så, det vil du gerne, hva'? Kan du komme med ned? Så kom. Vi skal lige ned til trierne. Er du med, Lars? Ja, du er med. Det var godt. Det var godt, hva'? Det var godt. Ja. Det her, det er triernes hus. Eller? Altså, det her heroppe er triernes hus. Hov, nu kravler vi ned. Nå, okay. What? Er deres blæksprutte ude igen? Den er sådan kommet igennem glasset? Okay, det må vi hellere lige skrive til dem, måske.
Det kunne være, at jeg skulle gøre det. Men det bliver altså ikke... Det bliver altså ikke lige nu. Lige nu, så skal vi bare give dem gaven, ikke? Måske kan vi lige... Har, de har ikke noget sådan lige... Lige til at... noget vand, måske. Det kunne måske være meget smart. Lige hvis de havde noget vand. På en eller anden måde. Jo, de har faktisk noget vand her. Nu tager vi altså lidt fra deres donationskiste. Kan vi godt... Vi kan godt lige sætte noget vand her. Sådan. Det ser fint ud. Så dør han heller ikke, vel? Det var godt. Så han kan godt lige overleve det der vand der. Måske skulle vi lige hurtigt blokke det til. Vi kan tage noget sand. Det er også meget godt. Det kan Alfred sikkert godt lide. Så nu har vi repareret Alfreds bur igen. Ja. Det bliver de nok meget glade for. Tror I ikke? Tror I, de bliver glade for det her? Det kan godt være, de ikke gør det. Det er måske... Ja, måske skulle de lige... jeg kan også prøve at sige det til rengøringsdamen. Nej, vent, der mangler en nøgle. Jeg synes ikke rigtigt, jeg kunne finde nøglen før. Mad med triernes studie. Ved du noget om det her? Krumme, hvad i alverden er det? Hej. Hvad, Pjak, hvad er det her? Okay, Pjak siger egentlig heller ikke særlig meget. Der er kameraer og alt muligt. Til mad. Hit. Okay. Gubi. Er det Gubi? Nå, det er sådan en lille akvarium. Og så ligger der en fisk dernede i. Okay. Og nogle bøger. Og her der er et kamera her. Hvad står der her? Bertram Ågård. Okay. Altså, vil du være med, Lars? Fordi det må du gerne. Hvis du altså vil det. Du må gerne være med, Lars. Hvis du gerne vil være med, så må du gerne være med, faktisk. Ja. Okay, kom Lars, kom. Vi skal lige overtage triernes mad med trierne. Der kommer så til at stå mad med Julix fremover, ikke også, Pjak? Jeg tror, Pjak han er enig. Men hvad kan vi så gøre? Okay, vi kan... skal vi lige prøve. Hej alle sammen, og velkommen til mad med... Lars, kan du ikke lige dække det der navn der? Hop lige derop. Så. Sådan der. Jeg tror ikke, man kan se det nu. Jo, kan du ikke lige stille dig lige op på den her kiste her måske? Sådan der. Så, kom Lars. Kom, kan du ikke lige hoppe op? Ja, super. Det er godt. Du skal op på den der. Så. Okay, vi må... 2 sekunder. 2 sekunder. Vi skal lige hurtigt have nogle andre metoder her. Det kan da ikke være rigtigt. Hvis vi nu... Lad mig se. Har de ikke lige sådan noget, sådan så at man kan... hvad er det egentlig, jeg leder efter? Jeg leder efter... sådan der. Perfekt, den er god, den her, Lars. Kom, Lars. Så. Nu skal vi lige prøve noget. Vi er tilbage lige efter reklamerne. Så. Der. Kravl derop, Lars. Perfekt. Og så kan de ikke se det. Det er godt. Okay. Hej og velkommen til Mad med Judex. Og i dag, så skal vi lave æbler. Så her der kan I se, der har vi en masse æbler. Og de er faktisk lavet. Så nu har vi faktisk lavet æbler. Så ja, vi vil gerne sige, eller Lars, du må også godt være med. Så kan jeg godt gå op og dække for. Så, nu kan de ikke se det. Lars, gå ned og lav nogle æbler. Gå ned og lav nogle æbler. Lars, det er nu. Så hop herop igen. Lars, kom. Du skal herop igen. Den filmer altså, så du bliver altså nødt til. Nu står jeg og dækker for det. Ja, sådan der. Kom herop igen. Så skynd dig nu, Lars. Kom nu op, Lars. Okay, hvis vi nu lige hurtigt. Lars, jeg mener det. Kom op med dig. Kom herop. Okay. Ved I hvad? Vi gør sådan her. Sådan der. Og så Lars, så... yes, sådan der. Så kan de ikke se det. Det er perfekt. Ja, Lars, kom her. Du skal lave et æble. Så. Perfekt. Og så har vi lavet æbler. Tak fordi I så med. Vi håber, at I har nydt showet. Hvis I har, så giv showet et like. Kan man like? Ja, kan man like det her? Det ved jeg ikke, om man kan. Nå, okay. Det kan godt være, at man ikke kan det. Nå, men i hvert fald, tak fordi I så med. I må have det rigtig godt. Til vi ses igen. Så yes. Vi ses. Æbler. Yes. Ikke også, Lars? Så. Er den slut, Pjak? Er den det? Godt så.
Super. Så, hvad fanden har vi lavet, mand? Så, det. Ja, var det ikke meget sådan nogenlunde sådan, den så ud? Det ved jeg ikke, om det var. Var det det, Lars? Kan du huske det? Det tror jeg, det var. Jeg tror ikke, der er det store her. Nå, men i hvert fald, så må vi heller lige fjerne det her, og så må vi altså lige give den gave der, som der var planen. Fordi det var jo det, vi kom herned for. Ikke også, Lars? Det var det jo. Så, ja, det ser meget godt ud. Super. Ikke også, Pjak? Det var sådan, det så ud, var det ikke? Eller... Jo, det var det her. Du kan også få et æble. Så, tak fordi vi måtte lave en episode fra dit show med mad med Judix, som der jo står så fint på skiltet. Så, yes, vi smutter igen, ikke? Hvornår bliver det egentlig sendt? Aldrig. Hvad? Jo, det... Altså, kan vi ikke... Okay, her. Sådan der. Det bliver sendt på torsdag, ikke også? Jo, super, sådan der. Så er vi enige. Okay, Lars, kom. Nu giver vi dem altså en gave. Den kan stå lige her. Nej, jeg synes altid, vi stiller den her. Den skal stå et nyt sted nu. Okay, et helt nyt sted, som vi aldrig har stillet den før. Sådan der, perfekt. Okay, så hvis vi nu skriver, hej, tak for gaven sidst, den var vi glade for, Judex. Sådan der. Og så kan vi bare lige, det var ikke sådan, jeg ville, det var sådan her. Bum. Og tror ikke, de bliver meget glade for det her egentlig? Lars, hvad tror du? Tror du ikke, at jo, det var dig, der valgte det. Okay, så hvis de bliver sure, så siger vi, at det var dig, der valgte det. Der mangler lige nogen. Der mangler faktisk 4. Så hvis vi nu lige gør sådan der. Og så fjerner den der. Og så sådan der. Og sådan der. Perfekt. Det ser nogenlunde ud. OCD flip for the win. Okay, men Lars, nu tænker jeg, vi bliver altså nødt til at løbe tilbage, fordi ja, det er ikke så godt, at, eller det, jo, det er fint nok. Jeg tror, vi har lavet nok rav hernede, så vi må hellere forsvinde, inden der er nogen, der sådan opdager, at det er os, fordi de skal jo nødigt tro, at det er os, der har været nede og låne deres studie. Det ville jo ikke være så godt. Men i hvert fald, så vil jeg gerne sige tusind tak, fordi at I har set med. Jeg håber, at I har nydt videoen. Hvis I har, så gå endelig ned og smid et like. Du vil gøre mig rigtig glad. Ikke også, Lars? Også dig. Ja, Lars han vil også blive rigtig glad, hvis I smid et like. Så det må I endelig huske at gøre, hvis I godt kunne lide videoen. Videoen. Og ja, så ses vi egentlig bare i en anden video. Ha' det godt, til vi ses igen. Hej hej. Hvad er det? Jeg har mit helt eget toilet, mand. What, det er fedt. Fedt nok. Det er lige, hvad vi har brug for. Og så en håndvask. Der kan jeg lige dyppe fuserne hernede. Kan I se? Så dypper vi fuserne. Ja. Så kan man også.